Nå, Jens. Salgsakademiet på steroider i stereo. Simpelthen. Ja. Nu prøver vi noget nyt. Nu prøver vi noget nyt. Og det er jo ikke så nyt. Det er jo egentlig bare, at vi i stedet for, at vi absolut skal stå i det samme studie og spytte hinanden i hovedet, så laver vi podcast, hvor vi egentlig er lidt mere sådan geografisk frie og kan gøre det, når vi vil, og lidt andet format, hvor man måske også kommer lidt tættere på ham Jens og ham Leon, hvis man synes, det er spændende. Det får vi jo se. Det kan være, at seertallene, de styrtdykker. Lad os se. Skal vi ikke bare gå i gang? Altså, vi kan sige, format, det bliver super godt. Formatet er jo lidt det her med, at vi har hver uge, eller når jeg siger uge, vi kommer ikke til at gå i luften en gang om ugen, men hver gang vi laver en episode, så har vi jo sådan nogle faste punkter. Og det er ikke, om vi skal løbe dem igennem, eller vi egentlig bare skulle starte, så finder folk jo selv ud af, hvad det er, vi skal snakke om. Jeg synes, det er meget pædagogisk lige at løbe dem igennem. Det er pædagogisk. Skal jeg gøre det? Så tager vi mine briller på. Så tænker jeg, så får vi ligesom vendet folk til den her godt. nye format. Jamen, vi starter ud over introen her, som allerede er blevet alt for langt. Så starter vi med et punkt, der hedder livet siden sidst, hvor vi bare lige sådan deler, hvad vi sådan har gået og lavet siden sidst. Ud fra en betragtning om, vi selv synes, vi er da ikke verdens kedeligste mennesker. Der kunne jo være nogen af dem, som lyttede med til os, rent faktisk godt vide, hvad det var for nogen. Så der kommer lidt om det. Så kommer der ugens succes. Og det er sådan, hvad vi har opnået hver især. Noget eller andet fedt, vi har opnået. Og det er jo ikke, fordi vi skal stå og fortælle folk, hvor fantastisk vi er til alting, for det er jeg i hvert fald langt fra jer. Men det synes jeg var sjovt lige at dele, hvad vi sådan har opnået af gode ting. Og min i dag, den er sådan lidt underwhelming, tror jeg, men det var det bedste. Det var den bedste succes, jeg havde sidste uge, det er den, jeg kommer med. Så den slår du helt sikkert. Så laver vi en, der hedder ugens selvmål. Og det er jo fordi, når man har lavet en succes, så har man sikkert også dummet sig på et eller andet tidspunkt. Og det er også et punkt, vi lige tager. Og der kårer vi jo så en vinder. Altså den, der har lavet det største selvmål. Ja. Det største. Ja. Så har vi et punkt, der hedder 2 sider samme sag. Der går vi mere over i sådan noget lidt salgsorienteret, hvor vi kigger lidt på, hvad vi sådan får imod et synspunkt om salg. Der er mange, der har holdninger til noget med salg. Jamen, det her, det skal man ikke gøre, det her skal man gøre. Det kan være store ting, det kan være små ting. Der tager vi sådan hver vores standpunkt. Og så har vi også en, der hedder, det er sgu for dumt. Og det vi egentlig med det er, at nogle gange så oplever vi jo som de professionelle, at der er nogle ting, folk udsætter os for, eller nogle ting, vi hører omkring salg, hvor der er nogen, der sådan ligesom dummer sig lidt, eller ikke udfører deres service eller salgsarbejde, som du og jeg synes, det skal udføres. Så det deler vi også lige, hvad vi har haft af oplevelser, som ikke var verdens bedste. Så har vi punkt nummer 6, som er ugens toolbox, eller akademiets toolbox, er det jo rettere sagt. Og det er jo sådan, hvor vi hvor vi tager sådan et tema under behandling, som er ikke nødvendigvis aktuelt, men noget, som vi synes er vigtigt, hvor vi arbejder med, hvordan skal man gøre det her, og vi giver hver især nogle tips. Ja. Og så for det ikke bare skal blive snak og overfladisk, det her ugens, eller akademiets toolbox, så er punkt nummer 7 sådan en, hvad skal vi sige, sådan gør du, kalder vi punktet, tror jeg, ikke? Hvor vi arbejder med, hvordan får vi det her til at blive til virkelighed? Hvad kan man gøre i den virkelige verden? Hvad skal man sige? Hvor vi prøver at give nogle eksempler, så det ikke bare bliver overfladisk. Og så skal vi jo introducere noget, som er det sidste punkt, altså punkt nummer 8, som jo ikke er noget, vi har med den her gang, men som bliver det næste gang. Netop Spørg Akademiet, hvor vi beder jer, der sidder og lytter med eller kigger med, om at sende os på vores mail, eller på LinkedIn eller andet sted, hvor I finder os, nogle temaer, I gerne vil have, vi tager op. Og så skal vi nok svare på det. Så det vil sige, at temaet, der hedder Spørg Akademiet, det er, du har en teknisk udfordring med salg. Den vil du gerne have os til at komme med et besøg på, besøg med. Hedder det? Besøg på. Du vil gerne høre vores mening. Du vil gerne høre, hvad vi synes. Og så håber vi, at der kommer en hel masse gode. Det plejer der at gøre, når man spørger. Så kommer der sikkert en hel masse gode ting, vi kan tage op. Og så hver uge vælger vi et tema, som vi gerne vil besvare. Et spørgsmål, vi gerne vil besvare. Det var egentlig det. Lad os hoppe ud i det. Ja, det gør vi. Jens, punkt nummer 1. Du får lov at starte. Livet siden sidst, hvad har du oplevet? Ja, vi har jo heller ikke talt sammen en uges tid, så det passer egentlig meget godt, at jeg også er nysgerrig. Fortæl. Jamen, det er rigtigt. Altså, jeg har været på et analyseinstitut. Jeg er faktisk i gang med 2 analyseinstitutter for øjeblikket, så det står der meget af, og advokater, så jeg har et par advokatselskaber, et par analyseinstitutter hjælper jeg for øjeblikket, og i sidste uge, der startede jeg hold 2 op hos et analyseinstitut, som jeg har hjulpet et stykke tid med helt
basissalgstræning for nogle af dem, og forstå helt grundlæggende ting, som er sådan meget næsten lige ud af universitetet-typer. Og Mm. på det samme hold, der sidder en, der er leder, der har solgt i en 7-8 år, som skal have noget andet. Mm. Så det, jeg laver alle steder, er en blanding af individuelle forløb og samlinger, hvor vi træner. Så det er det, Så der det har er fyldt sådan mest hos mig. Og det er sådan, lyder Ja. sådan meget arbejdsrelateret, ja. Og nu er det jo her, hvor vi optager, for børn er det jo påskeferie. Så for mig har livet siden sidst været, at jeg har pakket bilen, og så har jeg stoppet familien ind i bilen, som kone og vores søn David og hans kæreste, og så er vi kørt til Italien. Så jeg sidder i lejligheden i Italien her og nyder det. Så livet siden sidst har været ferie. Ja, god beslutning. Det er du god til. Ja, og Jens, men man skal gøre det, det man er god til. Ja. Jeg har også altid i skolen været bedste frikvarter. Jeg ved ikke, om det hænger sammen. Ja. Hvis man kunne få... har jeg været til Minds of 99-koncert med min Emil på 12 år. Okay. Ja, hans første koncert. Ja. Fedt. Hvordan var det? Godt. Royal Arena. Det var rigtig godt. Altså, jeg synes, Royal Arena fungerede rigtig godt som første koncertsted. Det var, du ved, der var ikke for meget pres, og vi sad på nogle sædepladser, hvor han kunne se ud og sådan noget, fordi det der var min største bekymring, det var måske, om han kunne se noget til sådan en koncert, men det gik så godt. Det var så fedt. Ja. Fedt. Ja. Og hvor mange, hvad er det, 20, 30, 40.000 mennesker, der var den rimelig stor, den arena, ikke? Der kan være 17 derinde, så læser jeg mig til. Okay. Så, og der var, jeg troede, det var større. Ja. Okay, ja. Nej, 17, og for jeg var lige derude, fordi jeg har en kunde... Jeg kørte lige fredag og lørdag. Bum. Okay, så vi kørte 2 gange. Ja. Fedt. Godt, jamen så har vi jo oplevet lidt forskelligt, kan jeg godt. Jeg har ikke været til koncert, men jeg har til gengæld fået sol. Det er dejligt. Det er jo, altså, man kører 14 timer her ned til, ikke? 15 timer, og så er vi jo i bjergene, og 200 meter op, det er jo ikke så højt ved søen, og solen har bare skinnet, siden vi kom, så det har simpelthen bare været fuld hammer på solen. Så morgenmad og frokost udenfor hver dag, det er altså ikke dårligt. Skønt. Så jeg kommer ikke hjem. Det bliver jeg sgu. Nå Jens, skal vi op til det næste? Så længe vi kan arbejde online, så er det jo fint. Det er jo det. Og du er også på vej til Sverige, ved jeg. Ja. Jeg er på vej til Sverige. Og regn. Så den tager vi en anden gang. Og myg, måske også? Nej, ikke der, hvor vi har hus. Ikke det. Nå, det er dejligt. Nej. Det er godt. Nå, skal vi tage ugens succes? Ja. Det synes jeg. Du starter. Jeg kunne mærke, du havde en. Jeg kunne mærke, den er jo kedelig, fordi jeg har skiftet bil, og så har jeg jo haft en anden bil til salg, og jeg vil gerne time det med, at jeg fik solgt bilen, samtidig jeg fik den anden bil. Så det lykkedes mig at få skudt den anden bil af til den rigtige pris. 2 dage før jeg overtog den. 3 dage efter jeg overtog den anden. Så det var ugens succes, og det var ikke en særlig stor succes. Det var det der med, at man ikke skal have sådan en bil stående, du ved, og så kommer der alle mulige, mærkelige mennesker, og stiller alle mulige mærkelige spørgsmål til den, og ikke gider. Så der kom sådan en ung, frisk mand, som havde kigget på den for længe siden, og han tog nøglerne, og så kørte han hjem til Sverige, hvor han bor, og var glad, så det var fedt. Så jeg synes, jeg fik en okay pris for den, og han fik den til en god pris, og alle var glade. Så det var sådan en ugens lille succes. Dejligt. Så ikke overwhelming. Det var ikke en ordre til 17 millioner. Dem har I nu til gode at få nogle af. Og hvad med i Virum hos dig? Hvad har ugens succes været? Jamen, jeg blev så glad, så jeg fik et møde med en leder ude i EU, Ernst & Young, fordi det vi to tit taler om, det er indsatserne. Og jeg har fået en, jeg har arbejdet for derude, til at booke et møde med vedkommende, som jeg nu har fået møde med. Og det endte så med, at jeg sad alene med min kontaktperson, og han ikke dukkede op ham her. Og så skrev min kontaktperson 2 mails til mig og ham og spurgte, hvad der kunne passe, og han svarede ikke. Og så tænkte jeg, skal vi lade den dø, eller hvad? Det er sådan rimelig et signal ikke at komme til et møde, som en kollega har booket med ham. Så skrev jeg, om jeg ikke må få hans telefonnummer, og så ringede jeg til ham. Ja. Og så var han bare, undskyld, ved du hvad? Ring til min sekretær, sæt et møde op efter påske, så kører vi. Så det der med, at jeg lige overvandt mig selv, og tænkte, det kan godt være, at det er bare fordi, han er hamrende travlt, og det var rigtigt. Så det er en dejlig følelse, når man ligesom træder ud over den kant, og det så lykkes. Så det var absolut. Fedt. Ja, men nogle gange tænker jeg også, altså, vi har undervist i salg i 1 milliard år arbejdet som sælger før det, og så sidder man stadigvæk i en alder af 55 plus, og tænker, kan jeg nu tillade mig, det er simpelthen så mærkeligt. Det har jeg så også selv, det der, hvor altså, det virker jo altid, bare at tage den skide telefon, ikke? Ja.
Er det ikke mærkeligt, at vi stadigvæk sidder og overvejer, at man kan tillade sig, at man gider, eller altså, det kan være både, fordi man er fornærmet, eller fordi man tænker, at han vil nok ikke alligevel. Altså, det er sådan en hjernedød tanke. Vi får ikke ud af det, før vi har ringet til ham alligevel, jo. Nej. Altså, jeg tror i hvert fald tit, vi tolker på den adfærd, den anden har, og hvis den er afvisende, så skruer vi lidt op for bekymringen om, at vi forstyrrer det, og vi er uinteressante, du ved. Og jeg har bare gang på gang oplevet, at når jeg så tager mig sammen og rykker lidt tættere på, så vil de faktisk gerne snakke, men har bare travlt. Ja. Jo, det er jo ligesom vores gode ven. Det er ligesom vores gode ven, en af medlemmerne i Salgsakademiet, som jo kom til os en dag og var sådan lidt bekymret. Ja, det kan man egentlig godt sige, det var lige omkring sidste efterår, hvor han siger, at man havde en kunde, som han ville meget gerne have en meget stor ordre, men kunden havde bisset lidt på prisen og så videre. Hvor efter vi to havde snakket lidt mere om, så havde han også besluttet sig til, at nu siger han bare, at prisen er det, og hvis ikke du vil betale, så må du finde en anden, som ikke kan. Og det er jo lidt det samme, man kan komme tilbage og sige, selvfølgelig lykkedes det, selvfølgelig fik den pris. Altså, jeg tror bare nogle gange, så tænker vi sgu lidt for meget os mennesker, men det er jo... Jeg hørte lige sådan en podcast om menneskets hjerne. Vi har jo en alt for stor hjerne i forhold til, hvad vi burde have. Vi skal bare have 2 ben og 2 arme, det er jo ikke så kompliceret. Så nogle gange... Og så alle sammen, det føler jeg ikke... Er det rigtigt? Er der noget... Skal vi videre testpunkt, Jens? Nå. Altså, vi skal til ugens selvmål, tror jeg. Ja. Ja. Der kan jeg godt starte. Okay, det vil jeg gerne høre, fordi jeg synes ikke, jeg har dummet mig nok i den her uge. Nu sidder min kone ved siden af, kan være, hun... Nej, for så kommer der bare et andet, så jeg ikke ud af. Nej, det går ikke. Det går ikke. Jeg har en ugens selvmål. Den er... Hvor er vi prioriteret rækkefølge, skat? Nå, Jens, ugens selvmål. Jamen, jeg har igen gået på arbejdet og været sådan lidt skidt, dårlig, og lavet sådan en mandet ting, hvor jeg møder ind på arbejde og sidder og coacher og snakker med folk og lader som om, jeg har det fint, men har pisseondt i lysken. Ikke rigtig fået det undersøgt. Nu har jeg så både blevet scannet og været hos lægen, og de kan ikke rigtig finde ud af, hvad det er. De tror, jeg har brok, og det gør den alder, skal jeg helt så sige. Men jeg ved ikke, hvorfor, Leon, men jeg har en tendens til at tage på arbejde og lade som om. Og ikke at være bare ærlig og sige, hvis jeg sidder og ser lidt træt ud, så er det, fordi jeg har lidt smerter. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg ikke kan finde ud af, at jeg får over min mund, men det gør jeg ikke. Så jeg er helt sikker på, at der vil være nogen, der har lagt mærke til, at jeg så samme bit ud her sidste uge. Og hvorfor jeg ikke siger det til dem, det ved jeg ikke. Nej, men det ved jeg sgu heller ikke. Altså, det kan du egentlig godt forstå, for jeg plejer også, hvis jeg nogle gange har haft sådan lidt halv influenza eller sådan noget, så som selvstændig, så bliver man jo ikke bare hjemme. Altså, nu burde man jo nok, fordi efter corona er det jo blevet sådan virkelig ikke velset at ankomme ud hos en kunde og være sløj, fordi du kan jo smitte 200 mennesker med et eller andet, de ikke vil smittes med. Men jeg har lidt det samme. Jeg tror aldrig, nogen sidde hos en kunde og sige, altså, hvis jeg ikke er helt frisk, så er det fordi, jeg er feber. For så er det lidt tænkt på, at når man betaler nogen for at dukke op og udføre et stykke arbejde, og de så siger, at de er sløje, jeg vil jo gerne stadigvæk have den samme pris, men leverer jeg så kun 80%. Jeg kan sagtens følge det. Jeg tror bare, jeg har den generelle oplevelse, at når jeg siger det til folk, så tager de det rigtig godt imod det. Ja, det er godt, ja. Så jeg er ret sikker på, at hvis jeg sagde det, så ville det blive taget godt imod, og så ville de ikke sidde og gætte på. Og nogle af dem, jeg har arbejdet med, kender mig rigtig godt, så så sidder de måske og begynder at gætte forkert på, hvorfor jeg ser ud, som jeg ser ud, ikke? Det ved man er stresset, det ved man er et eller andet, ikke? Ja. Og det handler bare om, at jeg har nogle smerter i lysken, og det tror jeg bare, jeg skulle have sagt, men det er jeg ikke god til. Nej, ja, det tror jeg giver meget god, det giver meget god mening. Det tror jeg er meget menneskeligt i virkeligheden. Nå, ugens selvmål. Jamen, det er jo ikke helbredsrelateret. Det er sådan lidt... det kunne egentlig godt være. Nu er jeg jo ikke typen, der bliver stresset, men du ved, jeg sad og kiggede på kalenderen for et par måneder siden, fordi vi skulle herned til Italien. Vi har fået den lejlighed, som du ved, for nogle måneder siden, og nu skal den jo sådan... den skal ikke genrenoveres, men vi skal flytte en væg og rykke rundt på nogle ting og sådan noget. Og så tænker jeg også, det er jo meget godt at tage... hvis man tager sådan 10 dage hen over påsken. Men du ved så, og det er måske ikke lige sådan ugens selvmål, det er bare sådan det sædvanlige, der sker. Så er der en kunde, der sådan lige
kunne vi ikke lave noget onsdag? Okay, så flytter vi i stedet for at køre tirsdag aften, så kører vi så torsdag morgen, og så igen sådan efter salami-metoden, du ved, sådan på begge sider, så er det blevet til, at nu er vi sådan kørt dagen efter, jeg skulle have været hjemme fra Vestjylland, det kom jeg så ikke alligevel, og så skal vi jo hjem, og vi vil gerne hjem i god tid, så nu kan jeg så valgt at køre hjem lørdag, hvilket jeg tror er fuldstændig åndssvagt, fordi det er påske, og det er påske i alle de der katolske lande, ikke? Altså Italien, Østrig, Tyskland, man skal igennem. Så ugens selvmål, det er bare sådan lidt, ja, godt planlagt, vi skulle nok have gjort noget helt andet, men altså, ja, det går sikkert fint, men det er bare sådan, det irriterer mig bare lidt. Jeg håber, det er søndag, der er den store påskedag. Søndag og mandag er jo hele dag, ikke? Og mandag hjemrejse, ja, det er bare sådan, og det er jo luksusproblem, jeg ved det godt, det er bare det her med, at du kender det også, når vi sidder og taler om, hvornår vi skal afsted, så bliver det altid skubbet, og når vi skal hjem, bliver det altid skubbet den anden vej, fordi man jo heller ikke gå klæde omsætning. Men det er jo sådan, det er at være på landevejen, som vi er hele tiden på 30. år. Det er jo, at rigtig meget af vores tid går med planlægning og tidsplanlægning og få ting til at passe og så videre. Og der er bare et tidspunkt, der oplever jeg, hvor man enten får overbooket eller får booket ting på tæt på hinanden. Og selvom man prøver at undgå det, så kan det være svært. Men det fylder meget i vores liv. Det kan vi jo snakke meget om, når vi ikke er på podcast, for det fylder faktisk. Ja. Jo, virkelig er det jo luksussituationer at være i, fordi der er stadigvæk nogen, der gider og booker os, ikke? Så sgu ikke. Ja, og jeg klager heller ikke. Jeg havde lidt den samme trukket til fronten i Ukraine, så havde det været noget andet, ikke? Don't think about it, talk about it. Jeg kan huske, da jeg startede her for mange år siden, det var 25 år siden, jeg startede, der kan jeg huske, der er sådan lidt den samme følelse, sådan lidt det med, at jeg dengang var jeg jo så også sjovt nok 25 år yngre, så der kunne jeg godt, hvis jeg skulle være i Jylland og undervise klokken 9, så kunne jeg godt finde på at køre hjem fra klokken, 5 om morgenen, og så kunne man nå det, ikke? Det gør jeg altså ikke mere nu. Nu tager jeg stort set altid en overnatning inden, for jeg synes, jeg bliver for balleret. Men der kunne jeg faktisk stå op, klokken 4 om morgenen og gå i bad og gøre mig klar, og være sådan små. Jeg er jo ultra B-menneske, som du ved. Jeg var endnu mere B-menneske dengang, end jeg er i dag. Der kunne jeg sådan i starten, de første par gange, sådan være lidt irriteret over, at jeg skulle så tidligt op, indtil en dag sad på motorvejen og tænkte, okay, jeg lige startede, var det dog fedt, der er nogen helt over i Jylland, der gider betale mig for at køre over og undervise en hel dag, så kører jeg hjem igen, så hold nu op med det pjatlæren bør det. Altså, så den stoppede hurtigt igen, men jeg havde det sådan lidt den der samme følelse der, så det er sådan lidt, det skulle man godt være glad for. Ja. Ja. Yes, godt. Nå, men ingen katastrofer her, og vi håber, at din lyskebrok, hvis det er det må du da snart finde ud af. Ja, de kan ikke helt finde ud af det. De vil i hvert fald ikke sende mig til operation. Så let's see. Nej, okay. Ja. Du må passe på dig selv. Der er ikke andet for. Der er ikke andet for. Nå, 2 sider af samme sag. Ja. Vil du introducere temaet, eller skal jeg? Det må du gerne. Godt. Jamen, jeg påstår, at det her med at lave telefoncanvas, det er spild af tid. Fordi det der med at booke møder via telefonen i dag, det virker ikke. Vi har alle mulige andre metoder. Vi har LinkedIn, og vi har social media, hvor vi kan lave alt muligt, som før folk de finder en podcast, for eksempel folk de finder os. Og vi kan lave super gode, helt nulstiksorienterede, annoncer- og reklamekampagner på både Meta, altså Facebook og Instagram, og på LinkedIn. Så det der med at ringe til kunder for at booke møder, den er død, Jens. Okay. Sting død. Jamen, jeg er glad for, at du tager den side, fordi at, jeg har jo meget nemt ved at fortælle, at den er spillevende. Jeg har arbejdet sammen med 4-5 sælgere her i januar og februar måned, som har booket møder med håndværkere på telefonen. De har ringet til dem. Håndværkerne står ude på pladsen, eller er i gang med at lave et eller andet, og de sidder ikke ved en computer. Og de har booket 70 møder. Jeg mener, de er 5. Ja, 70 møder på 2 måneder. Gode møder. Møder, der er med nogen, hvor vi har tjekket deres regnskaber, og vi har tjekket, hvor store de er. Og sådan noget. Så de skal leve op til en masse kriterier, dem vi booker møder med. Så det lever i hvert fald i den branche. Det er jo fordi håndværkere, de ikke bruger sidder ved deres PC. For alle andre, der gælder det ikke. Hvis der er en advokat, eller en revisor, eller en ingeniør, eller en eller anden specialist, så de tager ikke telefonen, Jens. Det kan jeg godt garantere dig for. Ja. Vi skal nok kunne finde nogen, hvor du har ret. Jeg vil gerne bøje træerne lidt og sige hen imod dig og sige, det tror jeg godt, vi kan nok godt finde nogen, hvor det efter mange kald viser sig at være en så op ad bakke og dum opgave at ringe, så lige dem kan det ikke betale sig med. Hvem kunne det være? Men det kan ikke betale sig.
Altså, jeg oplever nogle sådan administrative ledere, der holder mange møder Mm. internt, kan være svære at ramme lige det tidspunkt, hvor de tager telefonen, og hvis de ikke kan kende dit nummer, så tager de den ikke. Så der skal du måske sende en sms i forvejen. Og der oplever jeg nogle gange, at man har prøvet at ringe 5 gange, og så begynder man at ty til mailen, og så pludselig så får man et ja via mail eller LinkedIn. Tager du selv din telefon, hvis den ringer sådan midt på dagen? Altså for et nummer, du ikke lige kender? Ja. Både og. Både og, ja, det gør jeg nogle gange. Ja, faktisk. Det kan jeg, hvis jeg har sådan en hjemmedag. Altså en lørdag søndag? Men hvis jeg sidder... Nej, altså hvis jeg har en kontordag, hvor jeg sidder og forbereder mig, så kan jeg godt finde på det, men hvis jeg er i gang ude som kunde, så tager jeg den ikke. Nå, nej, selvfølgelig ikke. Nej. Nej, vi spørger, fordi jeg kan godt genkende det der med, når min telefon ringer, altså jeg gider ikke tage den. Og jeg har det lidt sådan, at 80% jobkald, der kommer, det er jo sådan en eller anden scam, eller også er det nogle andre, et eller andet uinteressant, eller en, der vil sælge mig noget. Og selvfølgelig er der også kunder, der ringer, det ved jeg jo godt. Altså også kunder, der ikke er kodet ind, nye kunder. Men det er meget sjovt, fordi jeg tror, de sidste par år har jeg måske, det ved jeg ikke, 5-10 gange siddet i bilen sammen med min søn på vej et eller andet sted hen, og så ringer telefonen, og vi sidder og snakker, og siger han faktisk ikke til telefonen, og siger, nej, det gider jeg sgu ikke. Jamen, tag den nu, siger han så. Så jeg gider ikke. Jo, tag nu, det kunne være en kunde. Jeg tror, at hvis han har presset mig til det 5-10 gange, ikke, så tror jeg, at de 3-7 gange har det fandme været en kunde, og det har været inbound canvas, ikke? Så det er meget interessant. Men det er fordi, jeg gider... Nogle gange gider jeg ikke tale telefon. Men det er egentlig bare at prøve at sige, at jeg tror også, at mange af de kunder, vi ringer op til, når nu tager det synspunkt, der hedder, at Canvas ikke virker, så er det også fordi mange af dem, vi ringer til, der måske minder om os, altså har en lidt travlt hverdag, og måske mange, der gerne vil tale med dem, også internt i en større organisation, jamen altså, så er det nemmest bare at være med at tage den, fordi hvis de vil noget, så sender de nok en mail. Og det er jo min tanke, hvis de vil noget, så sender de nok en mail. Og hverken du eller jeg har jo potentielle kunder, som finder en anden leverandør, hvis vi ikke lige tager telefonen. Så tænker jeg, det er nok usandsynligt, at man skulle miste ordre, hvis man ikke lige tog telefonen på et eller andet tidspunkt. Det kunne godt forekomme, at der er en, der så bare ringer videre til den næste, hvis han havde 3 salgstræner, han gerne vil tale med. Men det er i hvert fald min bevæggrund, det er jo ikke akut, så jeg nogle gange gider egentlig ikke tale telefonen. Så hvad tænker du er et bedre alternativ? Til at ramme mig? Ja, eller til at ramme kunder bredt. Ja, til folk, der sidder derude, til sådan nogen, nu er det jo svært at forudsige, hvem det er, men til sådan nogen, der ikke gider tage deres telefoner, som du også har illustreret, der er nogen, der bare sidder i møder, altså back-to-back hele dagen, de tager ikke deres telefoner, og det er typisk ansatte eller mellemledere, projektledere i større virksomheder, eller i det offentlige, hvor de, altså, man kan godt grine i det offentlige og sige, at de laver ikke noget gennem kl. 14. Det passer jo ikke, for de kunder, jeg har haft i det offentlige, de arbejder edderhak med meget, og de tager ikke deres telefon, for de har ikke tid. Det er sådan noget back-to-back møder, dem jeg har i hvert fald mødt. Så der ville jeg bruge LinkedIn eller mail som kombination. Men jeg synes heller ikke, at tanken om at sende en sms er dårlig. Jeg skriver, hej Jens, jeg ved, du har meget travlt. Jeg vil egentlig gerne fange dig. Hvis du har 3 minutter en dag, så enten skriv, hvornår jeg kan ringe til dig, eller så ring til mig. Jeg er ledig frem til kl. 16. Altså, det tænker jeg virker godt. Men selvfølgelig, du har jo en pointe, når jeg nu skal hjælpe dig lidt på vej i dit synspunkt. Det er jo åndssvagt ikke at prøve at ringe. Altså, det koster ikke noget at lige prøve at ringe klokken 8.30 eller klokken 16.15 på et eller andet tidspunkt. Fordi mange af dem, som jeg i hvert fald gerne vil have tale med, det er jo nogen, som når de først er på kontoret, så bliver de lagt ned af alt muligt. Men de har jo alt sammen noget transporttid. Og det kan være før 8, det kan være efter 16 eller efter 17. Det kan være fredag kl. 16.30. Og hvis ikke de gider tale, fordi de står i supermarkedet, de bare lade være med at tage telefonen. Så jeg vil kigge på tidsforskydning, jeg vil kigge på, hvad er nogle gode tidspunkter at ramme den på. Så vil jeg prøve på telefonen et par gange, og så vil jeg skifte kanal. Okay. Så jeg vil også lave et mix. Men jeg vil jo sige, at med AI's ankomst, så mange af de stakkels mellemledere, der i forvejen får 70 mails om dagen, ved siden af de møder, de skal afholde, så sidder jeg og tænker, hvornår de læser de der 70 mails. Det gør de sådan ind imellem møder, og så gør de det om aftenen. Og der kommer min mail ind imellem der. Lige om lidt får folk endnu flere mails, fordi de er AI-genereret. Det samme sker på LinkedIn. Folk begynder at bruge robotter til at skrive LinkedIn-beskeder. Det, jeg godt kan lide ved telefonen, er, når du har dem i røret, så ved du har dem. Når du sender dem en mail eller en besked, så ved du ikke, om de har læst den. Så du kan sidde og tænke, svarer de ikke, fordi de har læst den? Eller svarer de ikke, fordi at de ikke er interesseret? Eller
har de bare ikke læst, eller så kan du begynde at gætte på, hvad der var årsagen til, at du Ja, ikke lige fik et præcis. svar. Eller Så kan når de du ikke har lide dem i mig? telefonen, så ved du har dem. Ja, Ja. ja. Så det, jeg vil klart anbefale en blanding af det hele. Ja. Ja. Jamen, okay, så dødssygt, så endte vi med at blive enige alligevel, mere eller mindre. Ja. Spændende. Det kunne ikke have været scriptet dårligere, vel? Nej. Nej, men Nå. jeg synes, du lagde hårdt ud. Det var godt. Ja. Det er godt. Ja, nogle hårde synspunkter. Ja. Og det er jo, altså hvis bare lige skal runde den af, jeg har jo aldrig nogensinde synes det var sjovt at lave canvas, men jeg har eddermame gjort det meget. Altså jeg har jo gjort det i, jeg ved ikke, 30 år. Jeg har aldrig kunne lide det. Men det er jo sundt for forretningen, så det er jo bare noget, der skal gøres. Og når det så er gjort, så er det jo fedt. Det er ligesom at løbe. Det er jo altid fedt bagefter. Ja, det er præcis det samme. Jeg spiser også til tider ting, jeg ikke synes... Altså, jeg vil jo hellere have store bøffer og lækre ting. Men jeg spiser faktisk også salater, jeg ikke synes er sådan specielt spændende engang imellem. Altså, og det er det samme med canvas. Det er godt for dig. Du skal gøre det. Det er godt for dig. Ja. Gør det. Det er godt for din forretning. Ja. Nå Jens, skal vi hoppe videre til det næste punkt? Gør det. Som jo hedder, det er sgu for dumt. Et eller andet, vi observerede, som virkelig ikke var smart. Vil du lægge ud? Ja, altså... Jeg har sådan en klynge af kundeoplevelser her, hvor jeg sidder og taler med... I dag har jeg talt med en ung mand, der lige har mistet sit arbejde som large account manager. Jeg snakker lidt for at prøve at se, om jeg kan hjælpe ham videre til det næste. Jeg synes, han er en god fyr. Og så siger han så, en ting, jeg ligesom skal have fat i mit nye job, det er at få noget mere struktur igen. I starten af det job, jeg havde her, der havde jeg faktisk en rigtig fin struktur. Men efterhånden, som det begyndte at gå godt, og jeg havde flere kunder og sådan noget, så ved jeg ikke, altså, så røg strukturen lidt for mig omkring det med kunderne og så videre. Så jeg endte med at blive lidt sløset. Og det er jo så endt i, at han har mistet sit job, det her, ikke? Okay. Og så sad jeg med en advokat i sidste uge, erfaren, virkelig, virkelig dygtig, som også siger, at... jeg siger til ham, jeg er faktisk imponeret over, hvor meget styr du har på salg af advokatydelser og din forretning her. Og så griner han lidt, så siger han tak. Jamen, jeg ved jo præcis, hvad det er, man skal gøre. Jeg gør det bare ikke. Jeg får det ikke sat i struktur. Det er sgu for dumt. Det er sgu for dumt, ja. Og det koster, altså hvis man regner ud, hvad det kostede. Ja. Hvis han er en advokat, der skal bonge 4-5.000 i timen, ikke? Hvis han er en billig advokat. Ja. Ja. Men det er jo det tilbage, vi taler om før med canvas. Så det er sådan, kan godt, men gør det faktisk ikke. Det er altså for dumt. Ja, det er for dumt. Det er jeg enig i. Ja, min det er for dumt. Den er sådan meget, den er meget lokal, fordi her hvor vi bor, det er sådan en lille bitte by i Norditalien med den her lejlighed. Vi har den som sådan en ferielejlighed. Og den har vi blandt andet valgt, fordi at der ligger en bager i gåafstand, altså på den anden side af gaden. Der ligger en købmand i gåafstanden på den anden side af gaden, og 50 meter. Der ligger en bar og en bar til, og der ligger et posthus, og der ligger alt. Så der ligger alt. Og et af kriterierne, der vi køber noget ved, vi gider ikke at skulle starte bilen om morgenen for at hente morgenbrød, eller fordi at have de der fornødenheder, fordi så er man ikke rigtig på ferie. Nå. Så ligger der på den anden side af gaden den her købmand, som ligger på hjørnet. Og det er så dumt, fordi når jeg kommer ind der, så er det en ældre mand og hans kone, der har den, som jeg kan forstå, og så deres datter, sådan lidt yngre end dig og mig, der sidder i kassen. Og datteren, hun er møgsur. Jeg har været der igennem et halvt års tid nogle gange, ikke? Moren, altså, jeg tror, han ejer der, er møgsur, og manden, han er mega sød, ikke? Og jeg har det bare sådan, jeg går kun derover og køber, hvis jeg virkelig ikke gider gå en kilometer ned til den anden købmand, hvor de er mega flinke, eller supermarkedet, som er de lige så flinke. De kunne tjene så mange penge, for der bor så mange mennesker omkring, og der er også lidt turister om sommeren her. Men når man kommer ind i butikken, der er aldrig nogen andre kunder. Der er ikke nogen varer på hylderne. De har lige brugt en formue på at renovere butikken, Gud ved hvilken årsag. Men det er sgu da dumt, mand. Altså, Italiener er jo meget servicefølsom. Der skal man tale og hilse og krammer og så videre, så videre. Og den er bare tom, den der butik. Og jeg tænker, hvorfor bruger man energi på at gå på arbejde hver morgen, få leverandører til at komme med varer, og så bare være en idiot? Altså i dag, da jeg stod i kassen,
Jeg kommer ind til min kone og siger, at jeg gider ikke handle over mere. Jeg købte måske 3 ting, fordi jeg køber så lidt som overhovedet muligt. Jeg går ind og siger goddag, ingen reaktion. Jeg lægger varen på båndet. Hun spørger, om jeg skal have en pose. Det er jo nok mere salg. Jeg siger nej tak, jeg skulle bare have det i hånden. Og så siger jeg farvel, og så kigger hun bare på mig, og så rejser hun sig op og går. Jeg tænker bare, det er sgu da for dumt. Det kan man lige så dø på, det der. Så Jens, nu skal du forklare, fordi jeg simpelthen ikke forstå det. Hvorfor? Jeg tager det ikke personligt, for sådan er det også over alle andre, så inden du kommer med spydigheder, ikke? Men hvorfor? Ja. Altså, jeg arbejdede ude i Københavns Lufthavn i 8 år, hvor jeg hjalp dem, der står i butikkerne derude. Der var 700 af dem. Og det var et stilstudie i alt fra overentusiasme og næsten være så på, så kunderne blev blæst ud af butikken, og så til det, du beskriver her, som var helt dødt. Og jeg vil bare lige supportere det, du siger med, hvor farligt det er, det der, fordi det var så tydeligt at se, at kunder skaber kunder. De steder, der var nogen inde og kigge, eller nogen, der sad og spiste på en restaurant, der kom flere. Det var meget, meget tydeligt at gå derude. Jeg har gået kilometervis ud i den lufthavn, og set, hvordan at kunder og gæster går ind der, hvor der i forvejen er folk. Og de steder, der er helt tomme, går der færre ind i. Så det der med at få skabt en positiv spiral, og komme i dialog med nogen, og så videre, så det tiltrækker andre kunder. Og det gælder sådan set også i business to business, at folk kan godt lide at handle med dem, hvor de kan opleve, at der sker noget, og de har travlt osv. Så lad være med at have alt for meget tid og alt for meget tomgang, fordi det bryder kunder sig ikke om. Jeg tænker på... at... Ja, kom bare. Ja, bare kom. Nå, jeg vil bare sige, vi tænker bare på, at nu er vi så 4 hernede i lidt over en uge, ikke? Jeg er ret præcis 7 dage, faktisk. Og der bor jo, i byen her bor der 1.300 mennesker eller sådan noget, men der er jo nogle Airbnb om sommeren. Så om sommeren er der måske, lad os bare sige, der er 50 lejligheder med i gennemsnit 3 mennesker i hver. Der er i hvert fald 150-200 mennesker hele tiden ekstra i byen, som alle sammen laver i hvert fald 1 eller 2 måltider om dagen, for ellers vil man ikke leje en lejlighed, fordi der er ikke så mange restauranter lige her. Fordi det er ikke et turistområde, men der er selvfølgelig lidt lejlighed og så videre. Der er måske også mere, der er måske 500 turister inden for en radius af 5 minutters gang til den her købmand. Jeg vil vædde med, nu prøver jeg at lave et regnstykke i dag, ikke? Vi har måske købt ind 3-4 gange, vi har været her i 4 dage nu. Vi har måske købt ind for alligevel 2-3.000 kroner. Alle pengene har vi lagt dernede i Sigma, i det store supermarked, som er 1,3 kilometer væk. Det tager så 10 minutter at gå, 2 minutter i ben nærmest. Vi kunne købe det hele derovre. De har faktisk varerne, og ellers skal de bestille det. Men de har fået 1% af vores omsætning, fordi det var kun en nødløsning. Prøv at tænke på, hvad det koster. Ikke at smile. Det eneste, de skulle gøre, det var at sige, hey, ciao, og så sige velkommen tilbage. Ja. Det er med nemt. Jeg oplever, at altså 2 ting. De der lyder jo til at være gift ind i jobbet, så det er nok faren, der synes, at det var en god idé med det der, og de andre 2 er blevet hævet med, og de får ikke energi. De er måske introverte af natur, de får ikke energi af andre mennesker, de får ikke den der high, og hvis man vælger at være detailhandel, så er det en meget god idé, at man er en af dem, der får energi af mennesker, men det de er så giftet sig ind i. Og så har jeg set et fænomen, som er virkelig interessant, og det er jo det der med positiv spiral og negativ spiral. Og jeg oplever rigtig mange steder, også dem, der faktisk er dygtige til service, siger til mig, det værste er de perioder, hvor der er stille i længere tid. Så går man simpelthen i stå, og så ender vi med at sidde og snakke lidt med hinanden. Og så ender man med at have fokus, i stedet for på kunderne, så har man fokus på hinanden, eller nogle varer, man skal lige blive færdig med at tælle op, eller hvad det nu er. Og det bedste, der kan ske for butiks- og restaurantpersonale, det er travlhed. Fordi så er de i mode. Ja, hvor det, jeg tror, der sker derovre, hvor du handler, bare et gæt, det er at du har 2 introverte kvinder, der egentlig hænger lidt på manden, og ikke får energi af at være der. Og når der så ikke er særlig travlt, så går det helt i stå. Ja, og så tror jeg, folk holder sig væk derfra, ikke? Fordi så jeg siger, har de fået 2 dårlige oplevelser. Ja, det er trist. Det og specielt fordi ham den anden købmand, jeg omtaler, han leverer også, ikke? Så hvis man ikke gider handle der, og man ikke gider gå derned, så kan man bare ringe til ham, så kommer han levere varerne. Nå, men det var egentlig bare for at sige, at jeg undrer mig stadigvæk over sådan nogle situationer. Og nu er det jo altid nemmere at lægge mærke til B2B
B2C, fordi det er jo sådan noget, man ser mange dage, men det er jo fuldstændig samme princip som det business to business, altså at hvis ikke energien er der, så skrider folk. Så kom i sving derovre. Jeg må gå over og sige det til dem. Det kan være, de skal lytte til podcasten med oversættelse på. Hvad siger du? Det er for dumt. Det er for dumt. Var det det, Jens? For dumt? Det var det. Ja. Toolboxen. Du vil gerne introducere dagens tema, ved jeg. Ja. Noget, vi kan lære af. Og det er måske, fordi jeg blev ramt lidt af de der struktur ting, jeg talte om tidligere med ham, en ung mand, der har mistet sit job, og så advokaten, der egentlig gerne ville have nogle flere klienter, men bare var men ham, den unge mand, havde mistet sit job, fordi han ikke gjorde det, han skulle. Altså, var det en direkte årsag, siger du? Ja. Okay. Ja. Vandet var blevet lunken, der sad han, og så lige så stille, så gik han lidt i stå. Og mistede lidt af strukturen, og den der entusiasme, der var i starten og sådan noget. Der findes jo mange mennesker, som har en energi i starten og stor entusiasme, og godt kan lide det nye, og så efterhånden, så bliver det sådan lidt kedeligt og lidt konformt, og så går de i stå. Og det er jo livsfarligt i salg og havn der. Så min toolbox-emne, det er at arbejde med at sætte tid af til at lave newbiz og morebiz, som det hedder, eller mere salg eller gensalg til kunder. Nye kunder og mere. Så det her med at finde ud af, hvad er det, der skal til for, at du bruger 2-3 timer om ugen på noget af det lidt mere svære salg. Der er rigtig mange af de konsulenter og sælgere, vi to arbejder med, som faktisk laver salgsarbejde hver uge, fordi der er nogen, der henvender sig, fordi de er ude nogle steder, der er noget, der er i gang. Men de laver ikke det svære. Som ofte så er der et eller andet, der er lidt sværere for dem, og det udskyder de at få de ikke gjort. De får blandet sig for meget i produktion, har for meget administrativt, og så arbejder de for meget med de kunder, de godt kan lide, og der er nemme. Så det, jeg helt klart vil anbefale, det er, at hver eneste af os skal finde en måde at sige, hvordan bruger jeg 2-3 timer om ugen på det salg, der er svært. Og det er enig med dig i. Jeg har været nysgerrig på, hvordan finder du ud af, hvor meget tid du skal bruge på det salg? Altså, for du siger, du 2-3 timer. Det kunne også være 2 dage, det kunne også være et kvarter. Hvordan fanden finder jeg ud af det? Ja, men det er ikke helt tilfældigt, det jeg nævner. Det er jo et tal, der kommer af, at vi to har snakket, og mange af dem, jeg har arbejdet med, har talt lidt om, hvor længe bliver du egentlig ved realistisk med at lave noget, der er svært? Hvor meget kan du sætte dig op til det? Og det at sætte sig op til et svært stykke salgsarbejde i 2 hele dage, jeg har bare ikke set ret mange, der holder kadencen på det og kommer i gang. Derimod, hvis man vender argumentet rundt og siger, det er faktisk utroligt, hvis folk bruger 2 timer om ugen, hvor mange de når at skrive til og ringe til, og hvor mange svære salgsting de får gjort, hvis de har disciplinen i de 2 timer. Jeg vil næsten sige 1,5. Jeg har jo prøvet på at lave workshops og war rooms og aktivitetsmøder, hvor vi bookede møder og ringede til eksisterende kunder og gjorde nogle af alle de der ting, som vi godt vidste, vi skulle have gjort, men ikke rigtig fik gjort. Og det var helt vildt, hvad 10 sælgere kan nå på 1,5 time med det der, hvis vi ligesom får skabt fokus. Jamen, og jeg er enig. Altså, og jeg tænker også, man kan godt begynde at lave, vi arbejder den i målsøgeren, hvor man deler sin, salgsmål ned og siger, hvor lang tid skal jeg bruge på det ene og på det andet. Og det synes jeg også, man skal gøre. Altså prøve at lave sådan en kvantitativ, især som ny sælger, hvor lang tid skal jeg bruge på at gafle nye kunder for at komme det op, hvor jeg skal. Men når man ligger tæt på indeks 100, og egentlig bare vil være sikker på, at man ikke dumper for meget ned, så er jeg helt enig med dig. Man kan komme enormt langt på en time, fordi hvis du siger, at jeg prøver at ringe til 3, jeg får måske fat i den ene, og så sender jeg 10 e-mails, hør her, og så connecter jeg med 2 på LinkedIn og skriver til dem, så er, jeg kan ikke sige alt er godt, for det ved jeg jo ikke, jeg ved ikke, hvad du skal sælge, men du kommer virkelig langt, hvis du gør det. Altså, jeg lavede sådan en gang jeg havde sådan en mantra en gang, som jeg selv brugte, da jeg startede. Det var, når jeg var færdig med dagens arbejde og dagens salgsarbejde, så sendte jeg altid lige 1 mail ekstra. Eller 2 et telefonopkald ekstra. Det vil sige, når jeg siger, nu er klokken et eller andet, nu er jeg færdig. Okay, nu gider jeg ikke mere. Nej, lige en til. Det er jo 220 ekstra salgsindsatser om året. Altså alene det rykker fandme noget. Jeg elsker alle de her simple leveregler. Brug 1 time om ugen. Lav 1 ekstra ting hver dag. Ræk ud til 5 kunder om dagen, eller ræk ud til 3 kunder om dagen. Hvis du kan få sådan nogle leveregler op, og faktisk leve efter dem,
så er det ligesom som vi taler om før med sundhed og alt muligt andet. Hvis du bare kan finde en måde hver uge at gøre det rigtige, og også gøre det, der er lidt svært at få gjort, Mhm. så hvis du arbejder med dine kunder de andre 6-37 timer, hvor mange timer du nu arbejder om ugen, som du sådan helt normalt, så det, der sker, hvis du lige bruger en time eller halvanden eller 2 ekstra på det, der er svært, det rykker altså virkelig meget. Mhm. Så hvis vi nu skal prøve at være sådan lidt mere konkrete og gå fra Mm. teori til praksis, Ja. hvordan fanden fordi jeg ved ikke, altså, hvis du kigger på dig og mig, du er væsentligt mere velstruktureret. Du er meget mere struktureret som person, end jeg er. Så nu bruger vi lige sådan en som mig som casen, for jeg mener nok mere den traditionelle person, du og jeg underviser i hverdagen, sælgertypen. Fordi jeg er ikke særlig struktureret, og jeg er jo samtidig også lidt malig. Øhm, hvordan, hvordan kommer jeg i gang, hvis ikke jeg kan det? Altså, hvad skal jeg gøre for Der er ligesom at sige, godt, jeg skal der bruge den er her der er time sådan, om ugen? ja, for mig er der sådan 2 hovedveje, der fungerer lidt efter, hvem man er på som person. Så nu får du lige 2 ting at vælge imellem, så må du Mhm, sige, hvad du mhm. synes bedst om, ikke? Den ene, det er at gøre det med en ven. Ja. Altså, lidt ligesom at tage træningscenteret med en Mhm. ven, løbe med en ven, gøre noget med en ven. Og en ven kan være en kollega, du sidder sammen med, men hvis du arbejder alene, som du gør alene, så kunne du gøre det sammen med mig, eller du kunne egentlig gøre det sammen med din kone eller din søn, Mhm. eller finde nogen, der også skal lave noget outreach, som det hedder på nydansk, og så sige: "Skal vi ikke gøre det sammen, 2 timer om ugen, hvor vi ligesom sætter tiden af til det?" Mhm. Og så prikker vi hinanden på skulderen og siger: "Nå, øh, skal vi ikke få det gjort?" Lidt ligesom Louise og Ja. jeg, vi kommer noget mere i træningscenter, fordi vi blev enige om, at onsdag aften, der prikker vi til hinanden og siger: "Skal vi ikke se at komme ned i træningscenteret?" Hvis Louise ikke prikkede til mig, og jeg ikke prikkede til hende, så var vi ikke kommet derned, tror jeg Nej, faktisk. Det er nej, altså enig. næsten Ja. godt at sige. Mhm. Ja. Så det Ja. synes jeg det er den ene, som fungerer godt for mange. Og det køber jeg fuldstændig, for det der Den med er at sige, nu gør vi det på samme tid, og man kan jo sidde i hver sin ende af verden, det er jo sådan lige meget, det er mere det med at ja, ringe sveden, når den time er gået, og sige: "Nå, hvad fik du gjort?" Så ved man kan ikke sige: ja, kom ikke i gang", fordi så er det er sådan lidt nej, taberagtigt, ikke? ja. Mhm. Så, Godt tip. den den synes jeg vil fungere for mange. Mhm. Den anden, det er at isolere sig, meget isolere sig med kun den opgave. Og det Nu har du ved jeg sikkert godt, hvad hørt du vil mig sige. sige før, Jeg men ved, hvad du vil sige. Jeg ved godt, hvad du vil sige. hvad vil Må jeg jeg sige det? sige? Hvad vil jeg Du sige? vil Nå, har jeg hørt det sige før? du Ja, vil det må du gerne. sige du vil sige, jeg sætter mig ud i min bil. Ja, Du sætter dig ud i din bil. eksempelvis. Det er så morsomt. Ja, Det er lidt skummelt, ikke? ja. På den på Villavejen, Ja, Jens, hvor du bor, måske. så siger jeg: "Hvad ham der manden der, den der, hvad hedder den der, Polestar der, så sidder han ude Ej, på gaden om natten, og lad mig nu lyve færdig, og han sidder derude en gade om natten, og sådan med sådan lidt dæmpet lys. Hvad fanden laver han derude?" Altså, jeg tror, der går ja, nogle vilde rygter om dig i Nordsjælland, Jens. det ja, og så sidder jeg der og kører sådan noget selvmotiverende. Det synger de meget mærkeligt. Hold nu kæft, mand. Nej, jeg er jo naturelsker, så jeg kører jo, til en sø eller en skov og sidder og kigger lidt ud over det, og så sidder jeg i min bil kun med den opgave. Jeg Ja. har også en, mutebox ovre på mit kontor, du ved, sådan med plads til Mm. en, hvor du kan sidde. Sådan en telefonboks. Det er også et rigtig godt sted at isolere sig. Mm. Og det, der er tricket, er, at, der skal ikke være nogen, sociale elementer, mails, noget som helst, der kan forstyrre dig fra det, du gerne vil. Og det er sådan set ligegyldigt, om du gerne vil ringe, eller om du gerne vil skrive nogle mail eller et eller andet, men du skal ligesom have en liste med dem, du skal maile eller ringe til, eller skrive på LinkedIn til, og så skal du sidde med en pæn lille liste, og så skal du få skabt en situation, hvor der er ikke andet at lave end det, Mm. så du ikke kan lave overspringshandlinger. Ja, god plan. Godt. Jamen, det er meget håndgribeligt. Jeg tror, at Det er godt. den med bilen, det tror jeg ikke. Jeg tror, det der med at lave aftale, det er faktisk også gjort, min kone er også selvstændig. Vi har faktisk nogle gange sagt: "Okay, nu bruger vi lige en time på at Mm. ringe til kunder." Og vores søn er jo også selvstændig, så han og min kone har på et tidspunkt her i løbet af de sidste halve år, det er sådan lidt det samme. De har sådan en aftale om, okay, hvem kan få flest ordrer? Så de har sådan en tavle nede på vores kontor nede i kælderen, hvor der står mor, og står der David, og så begynder de at skrive beløb på. Så det er også sådan en der med at holde hinanden op på det. Det er meget godt med noget Ja. noget sund konkurrence, hvor man ligesom hjælper hinanden.
Ja, lege lidt med det Ja, ja, og ja. lave det sjovt med det og putte noget Ja, energi ind i en svær opgave, som er ja. lidt træls for mange. Den skal jo have et skub energi, positiv Og så energi. hvis vi skal runde det af, så vil jeg sige, at det, der motiverer mig, det er jo, og det er igen det der med den der sælgertype, der måske ikke er så super struktureret, det er, at jeg kan se resultatet. Så jeg kan godt lide at track det og sige, okay, Ja. fordi jeg brugte en time der, så har jeg har ikke fået nogen ordre nødvendigvis, men så har jeg måske fået 2 møder. Okay, så vil jeg gerne tracke, at jeg har brugt 1 time, og det er lige med 2 møder. Og så når der er gået et par uger, så kan jeg jo se de kunder, jeg har ringet til og haft møder med, hey, så har jeg måske fået lov at lave tilbud, og jeg må få lov at sælge noget til nogle af dem. Så ikke til at lave sådan bare det simpelt Excel-ark og fylde det ud og sige, hvad har jeg egentlig fået ud af de der timer? Hvad har det givet mig af antal møder, antal tilbud og antal ordre, måske der med kroner og øre på? Fordi der er jo noget med fakta, at når jeg ser det nok gange, så er det jo idiotisk ikke at gøre det, fordi jeg kan jo regne min timeløn ud på et eller andet tidspunkt. Og den vil Mm. givetvis være for alle, uanset hvad man sælger, rimelig høj. Så det kunne også Ja. være, det er i hvert fald noget, der ville motivere mig, det er det der med at sige, jeg skal lige blive ved med at blive overbevist om, at det er en god idé, det bliver bedst ved at se resultatet. Eller, altså, jeg måler indsatsen, jeg ser effekten, og så måler jeg resultatet, der jo kan komme om et halvt år. Ja. Det vil holde mig fast. Så det er jo også derfor, at der er så mange steder, der har det her med, at de skriver op på et whiteboard. Ja. Leon, marts måned, antal møder, 16. Ikke? Lige præcis. Fordi når du ser det tal, så tænker du, okay, det var fedt, ikke? Jo. Og det kan virke som kontrol, men i virkeligheden skal det jo bruges som en motivation af at tænke, gud, jeg har faktisk fået gjort noget. Der er også den der med at putte bolde ned i et rør. Ja, ja, ja. Og det kan man jo også grine af, men det virker altså for mange, det. de der små ting. Ja. Ja. Og jeg har flere kunder, hvor de i salgsafdelingen, lige en kunde, der tog et billede af, at de har lavet sådan en tavle, jeg anbefaler at lave forleden dag, hvor de bare sætter logoer på de kunder. De har kun 50 kunder, de kan sælge noget til, så de bare printede de der 50 kunder-logoer ud, sat på en magnet, og så stod de alle sammen nede i venstre hjørne, hvor der står kvalificerede leads. Og så bliver den efterhånden, som de kommer igennem trakten, eller hvad hedder det, pipeline, så flytter de rundt på dem. Og det er jo selvfølgelig dobbeltarbejde i forhold til CRM, men det er bare en god måde, fordi det er så få, de skal flytte rundt. Det er 50 kunder fordelt på 2 sælgere hen over et par år. Så det er måske en gang om ugen, man flytter sådan en brik et par hakker frem. Og det giver også bare sådan noget visualisering, og det giver noget energi, at der bliver flyttet brikker på en tavle. Så der er masser af gode huskemetoder. Godt. Ja. Jamen, Og så kan man synes, at det er fjollet, men hey, hvis det virker. Det virker. Hvis det virker, ja. Selvfølgelig. Ja. Godt. Men det var vel egentlig, så er vi ved at være igennem, synes jeg. Ja. Jeg vil gerne lige slå et slag for vores sidste punkt, som vi ikke har med den her gang. Ja. Altså, Leon og jeg har jo en mailadresse, der hedder leon@salgsakademiet.dk og jens@salgsakademiet.dk, og vi findes jo også på LinkedIn og andre steder. Stil gerne et spørgsmål til os, som vi kan behandle i de her podcast, eller som Leon sagde i starten, kom med en opfordring til et emne, I gerne vil have, vi taler om. Så der er både åben for konkrete spørgsmål, cases, problematikker, noget, som du gerne vil have et svar på, men der er også åben for, hvis du bare siger, kan I ikke snakke noget mere om tilbudsskrivning eller et eller andet. Så begge dele er taget, det tager vi imod med kyshånd. Det gør vi i hvert fald. Så skriv. Vi skal nok respondere på alt, hvad der kommer ind, og vi skal nok vælge et tema fra gang til gang. Så det er godt husk os på det, Jens. Den aller sidste ting, vi også lige aftalte, at vi skulle gøre, det var lige sådan, hvad skal der ske til næste gang, Jens? Hvad har du af planer i fremtiden her? Altså, de næste par uger? Hvad skal der ske i dit liv? Jamen, nu går jeg jo på påskeferie i morgen. Jeg kommer lidt senere på ferie end dig. Og så når jeg kommer tilbage, så er der jo fuld plade. Så er jeg igen ude hos nogle analyseinstitutter og ude hos nogle advokater og rigtig, rigtig meget gang i den i 14 dage. Og så tager jeg til Nice. Det er lige kommet i tanke om. Det var godt. Dygtig, god dreng. Ja. Der skal du lige have nogle tips for mig. Der har jeg jo husset rigtig meget. Ja. Hvad skal du? Er vi sammen med fruen? Nej, det er faktisk sammen med 2 gode venner. Jeg har en ven, der har en lejlighed i Nice, og vi tager en gang om året på sådan en arbejdstur. Så man kan sige, at dagene går jo med at sidde i online-møder. Jeg skal sidde i noget bestyrelsesmøde og alt muligt andet arbejdsrelateret. Men så går vi ud om aftenen og går på restauranter og hygger os og alt sådan noget. Så ja. Du skal på Le Safari og spise pizza. Du skal bestille bord. Jeg tror, det var et diskotek.
Nej, det er ikke diskotek, så det er jeg vokset fra for længe siden. Sidste år. Der skal du på. Den ligger lige i centrum i det gamle Nice. Den skal du lige huske. Sådan. God Ja, pizza. Fedt. Det lyder sgu da så hyggeligt. fornøjeligt. Jeg vil gerne med, hvis der er. Hvad med dig? Øh, Ja, du er jo ja, tæt vi på. Jamen, det er ikke så længe, vi kører hjem her snart. Vi kører hjem på lørdag, så i morgen så er vi til Milano og en tur til Como på vej hjem og spiser aftensmad der, tror jeg. Og så, når jeg kommer hjem efter påske, så er der også fuld hammer på. Jeg starter 2 nye kunder op, det glæder jeg mig meget til. En virksomhed, der har inden for ejendomsbranchen, hvor vi skal undervise nogle ejendomsmæglere, og så en anden, som er sådan en handelsvirksomhed, som sælger handel. Det er bil, altså B2B bil-leasing firma. Og den skal vi Ja. jo lige snakke om en dag, fordi ham, nu vil jeg ikke nævne, hvem det er selvfølgelig, men ham som er direktør for firmaet, ham har du faktisk ansat en gang. Så det har jeg helt glemt at sige til dig, at jeg skulle hilse dig rigtig mange gange. Du har ansat ham for 15 år siden i hans forrige job, tror jeg. Så det er en lille verden. Men jeg har mange gode ting på samvittigheden. Og han sagde til mig, at jeg skulle ikke stille så mange spørgsmål om Jens, hvis jeg ville bevare min illusion over for dig som samarbejdspartner, så det gør jeg altså ikke foreløbig. Nej, men jeg håber, han har det godt. Han har det godt, og jeg skulle hilse dig mange gange. Så det er nye kunder Det er godt. og en tur til Milano. Det er okay. Det er en god plan, tænker jeg. Fedt. Godt. Jens, skal vi stoppe for den gang og sige, at man kan høre os på samme kanal senere i næste udgave, og gerne med nogle lytterspørgsmål, som vi tager under behandling der. Det er en aftale. Tak for nu. Vi ses. Vi ses, og vi lyttes ved. Hej. Og vi lyttes. Hej.